to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en mand, der har forstand på musik. Ja, han arbejder i hvert fald med det i det daglige, også i den grad. Han er orkesterchef for Randers Kammerorkester, og vi skal tale lidt om orkestret selvfølgelig, men vi skal også tale om noget helt nyt i Randers. Velkommen til, David. Tak skal du have. Og David Riddle, hvor mange år har du efterhånden været chef for Randers Kammerorkester? Det er tæt på 30 år, faktisk. Det er jo fantastisk. Ja. Det er sjældent, nogen sidder i samme stilling så mange år. De fleste mennesker i dag, de suser hurtigt videre til nye udfordringer. Hvad er det, du godt kan lide ved orkestret, siden du har været der så mange år? Jamen det er, fordi vores virksomhed er en blanding af koncerter, hvor jeg selv dirigerer, og mange koncerter, hvor orkestermusikere spiller uden dirigent. Så det giver så en mulighed for mig, hvis jeg vil, at gæstdirigere nogle andre steder. Og så når jeg er med i administrationen, så kan jeg også nogle gange planlægge ting, sådan at jeg kan få fri til at dirigere andre steder. Så det er en... jeg er uddannet som dirigent, så for en dirigent, det er en drømjob, hvor man har lidt fast arbejde, og så har mulighed for andre ting ved siden af. Og jeg tænker, at det her med at være dirigent, så mange stillinger findes der sikkert heller ikke i Danmark, hvor man kan leve af at være dirigent. Det er vel kun de store byer, der har råd til de her orkestre. Jeg vil sige, at de fleste dirigenter i hele verden er freelance. Og så har mange af dem har en tilknytning til et bestemt orkester, som en chefdirigent eller først gæstdirigent, altså hvor de lærer et antal koncerter med den orkester i løbet af sæsonen, måske 4 koncerter og sådan noget. Men jeg har en fast stilling, men det hænger også sammen med, at jeg er, udover at være dirigent, jeg er kunstnerisk og økonomisk ansvarlig for orkestret. Så du har flere kasketter på, så at sige? Ja. Ja. Og vi skal tale mere om kammerorkestret her om lidt, fordi til at starte med kunne jeg godt tænke mig at snakke om det helt nye Vox Experience. Hvad er det? Ja, Voxperience, det er en ny sangfestival, som kommer her til byen i begyndelsen af juni måned. Og det er noget, som er lavet under Sangkraft Randers paraply. Og Sangkraft, det er en landsdækkende organisation faktisk, som startede i Herning i sin tid, hvor der er forskellige sangkraftcentre i forskellige byer, og deres interesse er at fremhæve sang i alle forstand, det vil sige fra børnehaver til pensionister, fra amatør til professionel osv. Og vores festival Voxperience, den reflekterer også den bred profil, som Sangkraft har. Vi har mange arrangementer, der er rytmisk musik, der er klassisk musik, der er noget for børn, der er noget alsang, der er noget fællessang, der er alt muligt. Og under den her paraply, altså med alle de her forskellige typer musik, som der skal, hvordan holder I styr på det, og hvor længe kommer den her, kan vi kalde det festival, til at løbe her i juni? Der er et par arrangementer, som er uofficielt 20 start, men den åbningskoncert, det er på den 4. juli, og der har vi fået fat i nok den største sanger i verden lige nu, Brent Terfel, som er en walisisk verdensstjerne, og for eksempel han skal her i begyndelsen af maj måned, skal han synge til kong Charles' kroning i Storbritannien. Så det er virkelig et kup at få ham her til byen. Og for os, der ikke lige kender ham, kan du fortælle om, hvad er det for en type musik, han gør sig i? Ja, han faktisk har en meget interessant baggrund. Han kommer fra et forholdsvis fattig baggrund. Hans far, tror jeg nok, var minearbejder. Og så er han blevet født, som mange waliser er, med den her fantastisk materiale ind i sin hals. Og så har han studeret, og han har vundet den stor sangkonkurrence, som hedder Cardiff Singer of the Year. Og derefter har han simpelthen haft en verdenskarriere, hvor han har sunget alt muligt store operahuse, med alle de store orkestre. Men tror jeg, du kender ham ikke personligt, selvom vi har både gået på Guildhall i London, men han er ikke
begrænser sig selv til det operatiske og klassiske repertoire. Han synger alt muligt fra folkesang, specielt walisisk folkesang, til musicals og popmusik også. Og er det så kammerorkester, der bakker ham op her, når han kommer til Danmark? Ja, det er Randers Kammerorkester, jeg dirigerer, og vi har sammensat en repertoire sammen med hans agent i 2 walisiske damer, som er ret underholdende at snakke med. Så det bliver også en koncert, som reflekterer den der brede repertoireprofil. Og hvor optræder han? Optræder han kun én gang i forbindelse med festivalen? Ja, koncerten er inde i koncertsalen inde på værket. Det er ikke den store sal, men inde i den koncertsal, som Randers Kammerorkester spiller mest ofte i, som har også den bedste akustik, som passer sammen til den slags musik. Så det er 4:00 på den 4. juni. Og det er en koncert på 90 minutter, 1 gange 90 eller 2 gange 45, eller hvordan? Der er 2 dele til det, cirka 40 minutter, plus nogle ekstra numre. Plus Brendan, han vil gerne give en mulighed for en ung, talentfuld lokal sanger til at optræde sammen med ham. Så vi har også hørt en dansk soprano, som hedder Frederikke Kampmann, som kommer fra Vejle, som skal synge nogle duetter, selvfølgelig synge alene sammen med orkestret. Så det er et stort mulighed for hende. Og jeg tænker jo bare, altså, når I skal spille sammen med ham, så må der ligge et enormt, du nævnte lige før, enormt arbejde bagved for dit vedkommende, men også for Randers Kammerorkesters side for at få lært alle de her melodier. I kan sikkert nogle af dem i forvejen, men der er jo sikkert en hel del, der skal læres ekstra ind. Jo, men et klassisk orkester, vi skifter repertoire hele tiden. Så det er ikke sådan, at vi har nogle fast ting, og så når der kommer en stor gæst, så skal vi lige pludselig øve ekstra. Der er selvfølgelig afsat en pænt antal timer til at øve, men som sagt, vi skifter repertoire hele tiden, så det er ikke noget nyt for os på den måde. Og også kun for én koncerts skyld? Ja, det er også lidt som det er i klassisk verden. Hårdt arbejde i koncert videre til næste projekt. Hvis man er heldig, så har man 2-3. Og når nu vi kører den her festival igennem her, og han har været at spille, hvad er der så af arrangementer i byen? Foregår det et bestemt sted, eller foregår det flere forskellige steder? Det foregår alle steder, kan man næsten sige. I lørdags havde vi for eksempel en række pop-up-koncerter, som startede i bibliotek, og så der kom også til foregik noget inde i gågaden og så videre. Og det bliver også det samme i festivalen. Der er en stor dag, hvor en hel masse skolebørn kommer ned til Jens Otto Krags plads og optræder der. Vi har arrangementer inde i underværket. Vi har flere arrangementer på værket. Der er næsten hver eneste kirke i byen har en form for arrangement, som er dækket af festivalen. Der er også grundlovsdag, så er der en alsang arrangement. Så det er alle steder og alt muligt former for sang. Og hvordan er ideen kommet op til det? Altså selv udviklingen, nu nævner du Sangkraft som hovedorganisation, men hvordan kom ideen op til den her festival? Altså jeg har haft ideen om at lave en festival her i området i en del år, hvor orkestret kunne gå ind og være en vigtig partner i den. Og jeg har kigget på forskellige muligheder, men når endelig der kom en Sangkraftcenter her i byen, jeg tænkte, okay, der har vi et eller andet, som kan stå som organisation bag den her, i stedet for at det er Randers Kammerorkester, fordi vi er her hele tiden. Det skulle være noget eksternt til orkestret. Så blev jeg inviteret til at komme ind i Sangkraft Randers bestyrelsen og pitchede det her i dag til dem, og heldigvis var de med på det. Så har vi nedsat en arbejdsgruppe af forskellige sanginteresserede her i byen, og så kørte vi. Så et netværk er ret væsentligt for at få den her slags ting effektiviseret og ud. Altså det vil sige, at man kommer ind i Sangkraft, som i det her tilfælde, så er mulighed for at pitche ideen,
og så de her mennesker, de er med til at udbringe det, siger, okay, lad os gå for det. Så har man så en masse kontakter i kirkerne og andre steder, som kan hjælpe videre ud, tænker jeg, for det må være hårdt for jer at skulle være en del af alle de arrangementer rundt omkring. Ja, lige præcis. Og plus de andre medlemmer af arbejdsgruppen har forskellige kompetencer. For der er nogen, der er stærk på den rytmiske side, der er nogen, der er stærk på den klassiske side, der er nogen, der er stærkere end jeg er på den, fordi der er meget koraktivitet, selvom det ikke er begrænset til koraktiviteter. Så det var vigtigt, at vi dannede den her arbejdsgruppe, og jeg synes, det er en rigtig god sammensætning, vi har. Nu har vi talt om en stjerne, der kommer, som randusianerne kan glæde sig at komme ind og høre. Er det sådan, så det er en masse, kan vi kalde det korarrangement, anonyme eller ikke kendte musikere, der egentlig optræder rundt omkring i byen, eller kommer der også andre pinger til festivalen? Ja, det må jeg sige. Vi har en arrangement i samarbejde med Værket, hvor Falur kommer. Der er afslutningsarrangement, som er også et orkesterarrangement, hvor vi har Ivan Petersen og Julia Steinke, den store musikalske stjerne, plus et kæmpe kor, som er forskellige kor sat sammen under Korby Randers paraply. Altså det bliver omkring 100-120 i koret og stort orkester, og det er inde i Værkets storsal for den rytmisk koncert. Så er der er en lead-aften med et fantastisk lead-duo. Det er så skøn klassisk sang. Det er Francine Wies og Christian Vestergaard på klaver. Det er også inde på Værket. Så er der et fantastisk arrangement på St. Mortens Kirke, hvor der er 2 sanger og orgel opfører Gustav Mahlers Das Lied von der Erde. Det er jo noget af et program. Hvordan finder man frem til de arrangementer? Fordi jeg tænker, der er noget for enhver smag. Hvordan finder man frem til, hvornår de forskellige aktiviteter og koncerter foregår? Er der en hjemmeside, man kan slå op på for at se det? Der er voxperience.dk, og der er alle arrangementer nævnt. Og vi har delt den op på alle sangarrangementer, der foregår i den by, er ind under festivalens paraply. Festivalen selv er arrangør af nogle af dem, orkestret er arrangør af nogle af dem, og så der er forskellige jazzkredsen og folkmusik i Randers, som de alle sammen har budt ind med forskellige arrangementer. Så det er virkelig et stort... hvis jeg kan vise den der. Der findes også et blad der, ja? Ja, der er rigtig mange arrangementer, og der er faktisk flere, end der er her. Ja, og det her blad her, nu kigger jeg lige engang på det her. Det er så noget, man kan hente på biblioteket måske, eller på Værket? Ja, på Værket. Det er en side i Kammerorkestrets sæsonbrochure, men man kan finde information om Voxperience i Værkets brochure på biblioteker, og der kommer nu... eller der tror de er allerede sendt ud forskellige flyers rundt omkring om arrangement, så man skulle være lidt uheldig, hvis man ikke støder ind i lidt information om det her. Ja. Er det sådan, at man skal have en stor pengepunkt med, når man skal ud og opleve de her ting, eller er der også noget af det, der er gratis, og hvor meget skal man betale til? Der er rigtig mange arrangementer gratis. Alle kirkearrangementer er gratis. Arrangementerne inde på Værket, de koster selvfølgelig penge, og jeg skulle helt så sige, at Brent Terfels honorar, den er ret stor. Så vi har fået specielt støtte af Randers Eventsekretariat for at holde billetprisen til en rimelig niveau. Hvis man sammenligner med nogle andre byer, der har haft ham på besøg, eller som har store sangstjerner, er vores billetpris i hvert fald 200-300 kroner billigere, end det har været andre steder. Og apropos Randers Kammerorkester og dig, jeg har jo lovet, at vi skal lige snakke en lille smule mere, når nu jeg har fået lukket dig i studiet omkring dig selv og omkring Randers Kammerorkester. Så hvis vi lige går lidt tilbage i tiden til den her dreng, der voksede op i Skotland. Hvornår fik du blod på tanden for at lytte til musik og interessere dig for musik? Det kan jeg ikke huske. Nej, min far var advokat, men han var en flittig amatørviolinist. Så jeg har nok vokset op med violinklang da jeg lå i barnevogn og så videre.
Så jeg ved ikke præcis, hvordan jeg er blevet interesseret for specielt for klassisk musik, men jeg har spillet basun og klaver og spillet alt muligt brass band og skoleorkestre og så videre. Og igen, jeg kan ikke sige hvorfor, men jeg er blevet interesseret at dirigere, og det man gør, altså det jeg har gjort dengang, man sætter en plade på og tager en af min mors strikkepind og står der, og så har jeg været super uheldig at knække en vindue med den, imens jeg stod og med store arme. Det er gået vildt for os, og det er en af de store symfonier, det der. Ja. Men allerede, som jeg tror, jeg var 12 år, jeg blev organist i en kirke i den by, hvor vi boede, og jeg spillede i en lokal brassband og inviterede dem til at komme og ledsage en gudstjeneste, og blev spurgt om brassbandsdirigent, om ikke jeg ville dirigere afslutningsnummer på gudstjeneste. Og det vil jeg selvfølgelig gerne. Så. Altså, nu spørger jeg bare dumt, fordi jeg har aldrig prøvet at dirigere noget som helst, ud over trafikken gang imellem, hvis jeg har været i en situation. Altså, det at dirigere, det kræver vel, at man lærer det fra bunden, og lærer de forskellige metoder, eller er det noget, man kan have selvlært? For det lyder som om, du har lært det hjemme med grammofonpladen, og så har du så været ude og øve. Du har vel taget en uddannelse, inden du får tilbudt at dirigere? Ja, jeg har læst musik og matematik faktisk på universitet, og så har jeg taget en kandidat også på universitet, og så er jeg gået på Guildhall konservatoriet i London og studeret direktion der. Men der er nogle direktionmønster, som hvis man spiller et instrument, så lærer man dem hurtigt at kende, fordi man kigger på, hvis man spiller i et orkester i hvert fald, så kigger man på dirigenten og siger, når den går i tre, så lærer han den her trekanter. Så der er en del ting, som alle klassiske musikere forstår, men det, som er det måske ikke så almindeligt kendt aspekt af at dirigere, man skal have mulighed for at læse alle instrumenter og forstå, hvordan de transponerer. Det vil sige, at der er en tone, som står i noderne, men fordi de transponerer, så spiller de en anden tone, end det, der er noteret. Og der er forskellige nøgler og alt muligt, så den teori bagved et orkesterpartitur er faktisk ret kompleks og indviklet, så man skal have forstand på alt det, ved siden af, at man har de her dirigenter. Og plus man skal have gode ører, og man kan høre, og man skal også være god til at lede og behandle folk. Mange siger, at det er den sidste diktatur i verden, det at være dirigent, men det er der i hvert fald ikke i Norden her. Man skal behandle folk ordentligt, og man skal få dem til alle sammen være på den samme hold og trække i den samme retning. Så der er mange aspekter til at være dirigent. Og nu bliver vi lige lidt her i orkestret, for nu er jeg nysgerrig. Så det store arbejde ligger altså i forberedelsen, kan jeg forestille mig, ikke? Altså ud fra det, du siger, det er et stort arbejde. Og så ligger det selvfølgelig i, når man skal øve. Jeg går ud fra, at nu tager sådan en koncert, der skal øves op. Du skal ud som gæstedirigent. Hvor lang tid øves der i forvejen på egentlig at ramme den 100%, som du godt kunne tænke dig, at det kommer til at lyde? Ja, det må kræve adskillige timer. Ja, det har jeg ikke magt over, fordi hvis man kommer som gæstedirigent, så har man i sin kontrakt måske 3 dage, hvor man kan øve, og en 4 dage, så hvor det er finpudsningen? Ja, det vil jeg ikke sige, fordi der er god tid, der er måske 4-5 timer hver dag til at arbejde på ting. Og man skal selv, det er en anden aspekt at dirigere, man skal have tjek hele tiden, at man ikke bruger 12 timer på et værk, og så resten af programmet er ikke øvet nok. Så man skal disponere også over tiden. Men det er typiske 3-4 dage, og så en koncert. Og når det så er kammerorkestret, som er din faste base, Randers Kammerorkester, der har du lidt længere tid at gøre godt med formodentlig til at forberede. Det er også det samme? Nej, altså, hvis jeg dirigerer kun de faste medlemmer, det er nok fordi der er et kompleks værk, som kræver en dirigent, eller
vi har ikke så meget tid, og ting går hurtigt med en dirigent, fordi når de øver uden dirigent, de skal lige diskutere og være enige om, at jeg starter den her afsnit, og jeg starter den her afsnit, og de skal være enige om, hvor hurtigt det går. Når den dirigent, der er en lidt smule mere spidsledelse, så ting kan gøres hurtigere og mere effektiv. Og ved kammerorkestret, vi har ofte ekstra musikere, som vi har hyret ind, og de er på timeløn, og så jeg skotter først og fremmest, så man tænker på, hvad koster det her, så vi skal begrænse også, hvor mange timer vi bruger på det. Det kan være uendelige timer. Det bliver lidt for dyrt. Og det vil sige, når så først koncerten går i gang for publikum, så er alt øvet ind. Så behøver de ikke at kigge på dig, så ved de godt, hvad du gør på de forskellige tidspunkter. Kan de så holde næsen ned i nodestativet, eller skal de stadigvæk have blikket på dig? De skal lige have en øjenkrog til mig. Fordi i en koncert, der selvfølgelig der er nogle steder, hvor de skal kigge. Og hvis det var ikke mig, så skulle de kigge på koncertmester, hvis der var ingen dirigent, eller hvem det nu er, der starter den næste afsnit. Men jeg har også en tendens til at gøre ting lidt anderledes, måske til en koncert. Nemlig fordi den bliver også lidt mere levende og lidt mere får musikerne lidt ud på kanten af stolen, sådan at de er lidt mere på og lidt mere intens i deres præstation. For det ikke bliver for malige, fordi de har kørt det hele igennem før. Det er det, du siger. Ja. Der skal noget sjæl ind i det, når de sidder der, så det ikke bare flyder med. Det lyder interessant. Men lad os lige vende tilbage til Skotland her. Du lærer at dirigere. Hvad pokker er så grunden til, at du havner i Randers? Altså, hvordan havner du i Randers? Hvad er grunden til, at du kommer her til byen? Altså, da jeg var på Guildhall, jeg var på Guildhall i 2 år. Det første år havde jeg et lille stipendium fra myndighederne i Skotland. Og til den anden år, så det skulle jeg selv finansiere, men jeg søgte et legat. Og jeg fik faktisk et 3-års legat. Så jeg brugte 1 år på Guildhall, så jeg er 2 år tilbage, og jeg tænkte, hvad skal jeg bruge det til? Så jeg skrev rundt til mange forskellige operaselskaber i Europa og tilbød mig selv som en gratis assistentdirigent. Så jeg kunne komme og lære, hvordan det var at være på en professionel operaselskab og måske dirigere lidt, og så havde jeg den her stipendium til at leve af. Så totalt tilfældigt var det den jyske opera i gang med at lave Wagners Ring des Nibelungen for første gang, og det hele var på Christofolis skulder dengang. Han var operachef og skulle dirigere forestillinger. Så når den her tilbød en gratis dirigent faldt på hans bord, han tænkte, den snupper jeg, og hvis han kan dirigere, det er ikke et problem, så han kan bare sidde og kigge på, og hvis han kan dirigere, så kan han hjælpe mig. Så på den måde kom jeg til at være hos den jyske opera faktisk i 2 sæsoner. Frem og tilbage til Storbritannien og herover for den næste produktion. Og så på en tidspunkt, da Christofolis spurgte, om han havde problemer med, at den jyske opera, når de går på turné, de spiller med forskellige landsdelsorkester. Og der var en orkesterprøve, han havde problemer med at nå. Han spurgte, om jeg ville tage den, fordi jeg var midt i den her produktion. Altså, man er ung og fræk, så sagde jeg, ja, men så skal jeg have 2 forestillinger til at dirigere. Så tænkte jeg lidt over det. Så fik jeg de 2 forestillinger, og så startede det, og efter de 2 år, så, som en tak, fordi jeg har arbejdet gratis for dem i 2 år, så blev jeg tilbudt min egen produktion på den jyske opera. Så møder man alle landsdelsorkestret, og samtidig var der 2 fyre i Aarhus i gang med at skabe Aarhus Sommeropera. Og så bliver jeg tilknyttet til Aarhus Sommeropera som dirigent, og der møder jeg Randers Kammerorkester, som er husorkester for Aarhus Sommeropera. Og ja, for at gøre det kort nu, så på en tidspunkt havde jeg så meget arbejde i Danmark. Jeg var på Gladsaxe Teater i 6 måneder, og på den jyske opera før det, på den jyske opera efter det. Jeg var nødt til at søge en opholdsbevis.
Og jeg lige blev skilt, og jeg tænkte, jeg flytter til Danmark. Og så kort efter det, så blev der en ledig stilling på orkestret, som jeg søgte og fik. Og det med at falde til her i Randers, det har ikke været svært? Nej, det har det ikke. Du tænker ikke på arbejdsplanen, men i det hele taget blive en del af randrusianske samfund? Nej, det synes jeg ikke, det har været. Jeg synes nordiske lande er meget åbne og meget... man bliver godt modtaget i nordiske lande, så man kommer fra udlandet og for at arbejde her. Så, jeg kan kun sige positive ting om det, i min erfaring i hvert fald. Og vi begynder at nærme os vejs ende, men har du holdt fast i de forskellige musikinstrumenter, du lagde ud med? Spiller du stadigvæk lidt, når du sidder derhjemme, eller tager du ovenikøbet ud og optræder lidt med noget instrumenter? Jeg har en basun. Og det er det? Hvis en gang om året tager jeg måske ud og spiller 3 toner, og det gør for mig ondt, så jeg sætter den væk igen. Jeg stadig bruger klaver meget med en studering af partitur og så videre. Men jeg har aldrig været en udøvende pianist. Jeg er meget god til at... jeg har været balletrepetitør og operarepetitør, så det er en anden... man skal læse noget, der er svært, og gøre det hurtigt til noget, der er spilbart. Og ja, jeg spiller en gang imellem for sjovt. Det er også vigtigt. Ja. Er der nogle store oplevelser i vente for Randers Kammerorkester, som vi her i Randers og omegn kan se frem til her i det kommende år? Udover Vox Experience, som vi har talt om. Udover Vox Experience. Vi har en serie, en rød tråd, der går igennem sæsonen, som vi kalder Kvinder i kunsten. Hvor vi fokuserer på forskellige kunstneriske kvinder i forskellige koncerter. Og det er ikke bare der er en kvindelig komponist, men det er ikke nødvendigvis noget med musik at gøre. Vi har en koncert, for eksempel, som handler om lys. Alle værker i programmet har et eller andet tilknytning til lys, og det er samtidig med, at vi er Colaro har en udstilling på Kunstmuseum, og vi har tilknyttet et foredrag til mange af de her arrangementer, hvor der kommer en person og forklarer lidt om den bestemt kvinde, som er inspiration for programmet. Der er selvfølgelig der er nogle programmer, hvor vi har en kvinde på scenen, eller 2 kvinder. Ja, vi har også en koncert med Gitta Nørby og Michaela Petri. Det er så de 2 kvinder, der er i kunsten der, hvor Gitta læser op noget H.C. Andersen, og Michaela er solist i nogle ting, som vi fletter ind i historien. Så det bliver en meget spændende arrangement. Så det kan vi glæde os til i hvert fald. Og apropos store oplevelser, du har sikkert haft mange oplevelser med Randers Kammerorkester, men er der en særlig oplevelse, som du stadigvæk erindrer med glæde? Ja, nu vil jeg ikke på en ting, men vi har meget ofte været på udlandsturné med orkestret, og de er fantastiske oplevelser, fordi orkestret virkelig spidser. De yder det allerbedste, og vi har ofte en par koncerter her i Randers, før vi tager afsted, hvor vi spiller de ting. Vi har været i Kina, og vi har været på St. Agnes Festival i Orkneyøerne 3 gange. Og det er selvfølgelig meget specielt for mig at komme hjem til Skotland med mit orkester og være på Orkneyøerne, som er et meget specielt sted. Og den her fantastiske festival har vi også været i Kina og haft nogle ikke så sjove oplevelser i Kina. Vores bus var i en uheld, og vi nåede ikke vores fly hjem, og vidste ikke, hvordan og hvorledes vi skulle komme hjem. Det har været noget af en oplevelse, og specielt trist at stå i den, men sandsynligvis meget sjovt at tænke tilbage på efterfølgende. Ja, absolut. Men det lykkedes også at komme hjem. Alle sammen kun 5 timer forsinket. Det er da fantastisk. Ja. Jamen, tusind tak, fordi du kom forbi, fortalte om dit liv, Randers Kammerorkester og Vox Experience, som man kan se frem til her i juni. Tak skal du have. Tak fordi jeg måtte komme.
Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Come on in.